Har du også fået en god idé? Nu kan du gøre noget ved det. Her er Søren og Ole, de naboer. Søren har altid kunne se, når der var noget i vejen, og finde på gode løsninger. Ole derimod har altid haft næse for at se den gode forretningsmulighed. De har før snakket om at lave noget sammen. En dag kunne de simpelthen ikke lade være. De valgte at gå all in og brugte al deres tid på Sørens nye idé. De knoklede og puklede, og endelig kom dagen, hvor de turde vise den til verden. Gennem en af Oles bekendte fik de en aftale med en investor. Han havde selv haft samme problem med sin cykel. Han viste drengene vej mod deres første kunder, hvorefter de kunne rulle deres produkt ud. Inden længe havde alle i byen hørt om Søren og Oles service, og de var godt i gang som iværksættere. Du kender sikkert nogen, der er lidt ligesom Ole eller Søren. Dem vil vi gerne have med til Startup Borgen. Det foregår i fællessalen på Christiansborg i weekenden den 31. oktober. Vi slipper kreativiteten løs i 54 intense timer, og vi skal bruge dig med dine kompetencer og dine vildeste idéer. Gå ind på startupborgen.dk og tilmeld dig senest den 1. oktober. Støt kreativiteten og spred innovationen. Del videoen.